2 vektor A'er og 2 vektor B'er. Derfor får vi den glimrende idé at sige... Og så vinklen mellem de 2 vektor A'er må altså være 0, så Q fra Q synes til 0 er det samme som 1, så derfor så kan vi bare skrive op som vektorerne i stedet. Yes. Vektor A. Vektor C. Længden. Således. Og nu laver vi lidt et... nu sker der altså noget, så hvis vi lige slår det næste op, så forklarer jeg samtidig, hvad der sker. Fordi vi gør et par ting i et led her. Yes. Vi rykker 2 A, B. Det lægger vi til på begge sider, så det kommer til at stå herovre. Og så har vi 2 A, B. Og så har vi det her. Det vi har herovre på den her side, det rykker vi så herover. Så der trækker vi det fra på begge sider. Ja. Jeg har lige den her. Nå ja, den er det vi har sat ind her, i stedet for at det hele det her stykke herovre. Minus. Yes. Ja. Og det er alt sammen længder, skal vi lige huske. Og det gør vi lige. Yes. Og så har vi selvfølgelig også en halv, og det er en fod, fordi når vi har lagt det her over på den, så er der stået 2 foran. Vi ved det ikke, at vi gerne have det enkelt resultat, så derfor så har vi trukket ud en halv fra, det skal selvfølgelig trækkes fra det hele. Så nu har vi kun længder over på den her side. Det vil sige, at vi bare har bevist, at skalarproduktet, at det er afhængigt af positionen i koordinatsystemet, og sådan set kun afhængig af længderne. Og vi ved, at længderne er